Hej alle sammen. Både englænderne og amerikanerne er jo kendte for deres mange pejer, både inden for det søde og det salte køkken. I dag bliver vi i det salte, for jeg vil nemlig lave en kyllingepie, eller en chicken pot pie. Den kan laves på forskellige måder. En, hvor der både er dejbund og låg, og en, hvor der kun er dejlåg, og det er altså den sidstnævnte, jeg vil lave i dag. Det er ikke en ret, man sådan lige klasker sammen på 20 minutter. Den tager altså lidt tid, men jeg siger, at den smager forrygende. Og jeg synes bestemt, den er besværet værd. Og i sådan en chicken pot pie er der altså nem mad til 6-8 personer, selvom vi kun bruger én kylling. Og det er kyllingen, vi begynder med. Og jeg vil starte med at butterfly kyllingen. Det vil sige, at jeg tager rygbenet ud. Og det gør sig altså nemmest med en fjerkræsaks. Jeg fjerner også brystbenet, og der må jeg have en kniv i brug. Og ribbenene skærer jeg også fra. Og alle benene gemmer jeg naturligvis til senere. Så krydrer jeg det indvendige med salt og peber. Og nu kan jeg så flade kyllingen ud og lægge den på en rist over en bradepande. Jeg smører skindet med lidt olivenolie og giver det et godt drys salt. Og så kommer den i en 200 grader varm ovn i ca. 45 minutter. Her har jeg en halv liter hønsefond, som jeg kommer i en gryde sammen med de ben, jeg skar af kyllingen. Og det får lov til at simre under låg i en halv times tid. Så sirer jeg fonden og kommer en lille håndfuld tørrede Karl Johan-svampe i den, og de får lov til at stå og trække. Og så skal vi til alle de dejlige grøntsager, som skal i vores pie. En stor, flot pastinak, 3 porrer, 4 stilke bladselleri, 3 gulerødder, 2 løg, 4-5 fede hvidløg, 250 gram champignoner, frisk timian og lavbærblade. Og vi kommer ikke uden om hakke- og snittearbejdet. Først løg. Så hvidløg. Og dem starter jeg lige op i en stor gryde med en god sat olivenolie. Og så går jeg videre med gulerødderne. Og bladsellerien. Og pastinakken. Og porrene. Og endelig champignonerne, som jeg halverer eller kvarter alt efter størrelse. Løgene er ved at være klaret, så jeg tilsætter en god klump smør, og når den er smeltet, kommer jeg alle grøntsagerne i gryden. Og timian og lavbærblade. Og champignonerne. Og så skal det have lov til at stå og stege roligt, til grøntsagerne er nogenlunde møre, men stadigvæk har bid. Min kylling er færdig og har fået et dejligt sprød skind. Jeg kommer alt det gode guf fra bunden af bradepanden ned i gryden til grøntsagerne. Og så drysser jeg et par store skefulde mel over hele herligheden, og lader det bage af
mens der røres. Så kommer jeg fången med de nu udblødte svampe ved. Og gryden får også et lille glas hvidvin. Og endelig et par deciliter fløde. Lad os lige smage en gang. Ja, den skal selvfølgelig have salt. Og peber. Jeg tjekker den lige igen, og den smager ligesom den skal. Kyllingen er kølet så tilpas af, at jeg kan håndtere den, så jeg skærer lige det sprøde brystskind fra. Og skærer de små tern. Og dem sætter jeg til side. Lårskindet var ikke så sprødt, så det ryger ud. Og så skal alt kødet pilles fra benene. Og brystkødet skæres i mindre stykker. Og ned i gryden med det hele. Også det sprøde skind. Og så smager jeg lige en sidste gang. Og så kommer jeg stuvningen ned i min smedejernspande, og her kunne man selvfølgelig også bare bruge en tærteform eller et ildfast fad. Jeg har købt et stykke færdig butterdej, som jeg ruller lidt ud på et melet bord. Og det her grydelåg ved jeg passer lige præcis til min pande, så det bruger jeg til at skære efter. Så pensler jeg kanten af panden med sammenpisket æg. Og på med butterdejslåget. Jeg skærer lige det overflødige dej væk. Jeg skærer et lille kryds i dejen, så dampen kan slippe ud. Og så pensler jeg overfladen med pisket æg. Og se, hvad jeg fandt i bunden af en skuffe. En udstikker i form af en hane. Jeg tror, jeg købte den for 20 år siden, og endelig fik jeg brug for den. Er de ikke fine? Det er ganske vist ikke kyllinger, men de er der i familie. Og nej, jeg får ingen stjerner for placering og præcision, men man skal også kunne se, at den er hjemmelavet. Ind i ovnen med den, 200 grader, i cirka 35 minutter. Og så ser den sådan her ud. Det er meget godt lige at lade pegen stå i 5-10 minutter, inden man tager af den. Og det gør jeg nu. Og en skøn duft breder sig. Lige lidt ekstra fyld. Sådan der. Og så er det bare at gå i gang. Og den er selvfølgelig stadig rygende varm, men den smager aldeles vidunderligt.
en dyb smag af stegt kylling, alle de lækre møre og grøntsager, og så den cremede stuvning, som binder det hele sammen. Og lige knaset fra den sprøde butterdej. Jeg behøver vist ikke sige mere. Udover at min kone også var vild med den. Og der var mad til 2 dage, plus lidt til fryseren. Ja, det var så en kyllingepie eller en chicken pot pie. Og den håber jeg virkelig, at du får lyst til at lave, for den er altså et hit. Og som du kan se, så er der altså mad til mange i sådan en. Det var, hvad jeg kunne byde på i denne omgang, men husk at klikke ind på kanalen på næste mandag kl. 16, hvor der endnu en gang bliver hakket og snittet i lange baner. Ha' det godt så længe. Hej.